Nej, så nu griner vi ikke mere. Nej. For min krop. Prøv at tjekke hovedet. Ja, der går nok de helt væk. Så skal vi lige have den anden også. Hold kæft, mand. Så kommer grisedrynen igen. Helvede, hvad det er så længe siden er. Det er da helt vildt, det er sådan helt i ryster. Pas på, du bælter. Tænk, man så ikke er griner. De siger ikke kilo per hvad. Se alle de mavemuskler, de kan få. Bare være i grin der. Han skulle have nu da. Før og efter. Og hvad fanden mener du med det? Det var slet ikke sådan ment. Det var kærligt. Det er så mere. Giv det, jeg kan have noget drik. Så lader vi være, ikke også? Slut. Så drik så. Nu skal jeg nok holde op i det. Sådan er Connor. Det kan heller ikke være sjovt. Nu holder jeg så. I kan jo ikke blive ved med at hoppe sådan. Hop, hvem hopper? Ja, det er når I griner. Hop. Så siger det pop. Drik så. Ja, du siger, du sidder og kommenterer. Kom så med det grin der igen, og det satans også. Det skal vi have med. Vi skal have et nært billede af det hele. Det er simpelthen træls, det der. Og så et nært billede herovre fra sidelinjen ud til vinduet. Det er dig, Ida. Og du fyrer den bare max af første gang, jeg siger noget. Så siger hop, ikke? Og det er samt som hop. Det er det helt vildt. Så. Og det er så mig. Er der ikke mere griner nu? Nej, det er din egen grund, jeg har været så grine. De bare viser os det der, jeg tror.